Den vigtigste er den fjerde kongres i cnt i 1936, den 1. maj i Zaragoza, Spanien. Nationale arbejdsforbund holdt sig til International Association of Workers. Konstruktionskonceptet er revolutionen. Giv først hver person, hvad deres behov kræver, uden at have andre begrænsninger i tilfredsheden end dem, der pålægges af økonomiens muligheder anden anmodning fra hver person om det maksimale bidrag fra deres indsats i henhold til samfundets behov under hensyntagen til de fysiske og moralske forhold for hvert individ. Organisation af det nye samfund efter revolutionær hændelse. De revolutionens første foranstaltninger. Følgende erklæres afskaffet, privat ejendom, staten, autoritetsprincippet og følge de klasser, der deler udbytterne og de udnyttede, undertrykte og undertrykkere. Når rigdom er socialiseret, vil de frie producenters organisationer stå for den direkte administration af produktion og forbrug. Når den anarkistiske kommune er etableret i hver lokalitet, sætter vi den nye sociale mekanisme i gang. Producenterne i hver filial eller handel der mødes i deres fagforeninger og på arbejdspladsen, bestemmer frit, hvordan den skal organiseres. Den frie kommune vil beslaglægge det, der tidligere var i besiddelse af borgerskabet, såsom mad, tøj, råvarer, arbejdsredskaber og så videre. Disse arbejdsredskaber og råvarer skal stilles til rådighed for producenterne, så de kan styre dem direkte til gavn for samfundet. For det første vil kommunerne sørge for at rumme alle indbyggerne i hver lokalitet med den maksimale komfort og sikre pleje til syge og uddannelse til børn. Alle mennesker vil være klar til at opfylde den frivillige pligt, der vil blive en sand ret, når mennesket arbejder frit for at yde deres hjælp til samfundet i forhold til deres styrker og evner, og kommunen vil opfylde forpligtelsen til at opfylde deres behov. Selvfølgelig er det nødvendigt fra nu af at skabe ideen om, at revolutionens tidlige dage ikke vil være lette, og at det vil være nødvendigt for hver person at yde den maksimale indsats og kun forbruge, hvad produktionsmulighederne tillader. Hver konstruktiv periode kræver ofre og individuel og kollektiv accept, og ikke for at skabe vanskeligheder for det genopbygningsarbejde i samfundet som vi alle vil udføre efter gensidig aftale. Produkters organisationsplan. Den økonomiske organisationsplan, uanset hvilke manifestationer den nationale produktion har, vil tilpasse sig de strengeste principper for social økonomi, administreret direkte af producenterne gennem deres forskellige produktionsorganer udpeget i generalforsamlinger i de forskellige organisationer og af dem kontrolleret til enhver tid, som en base, på arbejdspladsen, i unionen, i kommunen, i alle tilsynsorganer i det nye samfund, producenten og individet, som en celle, som hjørnestenen i alle sociale, økonomiske og moralske kreationer. Som et forholdsorgan inden for kommunen og på arbejdspladsen er Workshop og Fabriksrådet det enige med de andre arbejdscentre. Som et fagforening til fagforholdsorgan, producentforening, statistik- og produktionsrådene, der fortsat viffet i ræer indbyrdes for at danne et netværk af konstante og tætte forbindelser mellem alle producenterne af det iberiske forbund. I marken som baseproducenten i kommunen, der ville drage fordel af alle naturressourcerne i en politisk og geografisk afgrænsning. Som et forholdsorgan vil Lavgrøderådet, som vil omfatte tekniske elementer og arbejdere, der er medlemmer af sammenslutninger af landbrugsproducenter, have ansvaret for at styre intensiveringen af produktionen og påpege de mest egnede arealer til det i henhold til deres kemiske sammensætning. Disse dyrkningsråd vil etablere det samme netværk af relationer som værkstedet, fabrik- og produktions- og statistikrådene og supplerer den frie federation, som kommunen repræsenterer som en politisk afgrænsning og geografisk underopdeling. Både sammenslutninger af industrielle producenter og sammenslutninger af landbrugsproducenter vil føde Irea nationalt, så længe det kun er i et land, der har gennemført sit social transformation, hvis de bliver bragt til dette dilemma ved den samme arbejdsproces, som de er uddannet til. De finder det bekvemt for den mest frugtbare udvikling af økonomien, og identisk vil de tjenester, hvis egenskab har en tendens til at gøre det ved at lette de logiske og nødvendige relationer mellem alle de anarkistiske kommuner, føder og res i samme betydning. Vi anslår, at det nye samfund med tiden vil kunne give hver kommune alle de landbrugs- og industrielementer, der er nødvendige for dets autonomi, i overensstemmelse med det biologiske princip, der siger, at personen er friere, i dette tilfælde den kommune, der mindst har brug for andre. Anarkistfællesskaberne og deres operation. Individet, kommunen og forbundet. Administrationen vil være absolut kommunal. Grundlaget for denne administration vil derfor være kommunen. Disse kommuner vil være autonome og vil blive fødere og ret regionalt og nationalt for at nå målene af generelt karakter. Autonomi i retten udelukker ikke pligten til at overholde kollektive sameksistensaftaler, der ikke deles af simple vurderinger, og som accepteres i realiteten. Således vil en forbrugerkommune uden frivillig begrænsning forpligte sig til at overholde de regler af generel karakter, der efter fri diskussion er blevet enige med et flertal. På den anden side vil de kommuner, der modstandsdygtige over for industrialisering, accepterer andre former for samme eksistens så som naturister og striber og andre, have ret til en autonom administration, løsrevet fra generelle forpligtelser. Da disse nøgne naturistkommuner eller enhver anden klasse kommuner ikke vil være i stand til at tilfredsstille alle deres behov, uanset hvor begrænsede de er, vil deres delegerede til kongresserne i det iberiske forbund for autonome anarkistiske kommuner kunne indgå økonomiske aftaler med de andre landbrugs- og industrikommuner. Afslutningsvis foreslår vi oprettelse af kommunen som en generel og administrativ social koordinerende enhed. Kommunen vil være autonom og forbundne til resten af kommunerne. Kommunerne vil føde regionalt og regionalt og fastsætte deres geografiske grænser efter behag, når det er praktisk at forene små byer, landsbyer og steder i en enkelt kommune. Sættet af disse kommuner vil udgøre en iberisk konfederation af anarkistiske autonome kommuner. Af hensyn til produktionens fordelingsfunktion, og for at kommunerne bedre kan plejes, kan der oprettes supplerende organer, der har til formål at opnå dette. For eksempel et konfederalt råd for produktion og distribution med direkte repræsentationer af de nationale produktionsforbund og den årlige kommunekongres, mission og intern funktion af fællesskabet. Kommunen skal tage sig af, hvad der interesserer den enkelte. Han bliver nødt til at tage sig af alle værkerne med organisering, indretning og forskyndelse af befolkningen, af beboernes indkvartering, af artiklerne og produkterne, som fagforeningerne eller producentforeningerne stiller dig til tjeneste. Det vil også omhandle hygiejne, samfundsstatistik og kollektiv behov, undervisning, sundhedsinstitutioner og bevarelse og forbedring af sundhedsfaciliteter. Lokale medier. Det vil organisere forbindelser med de andre kommuner og sørge for at stimulere alle kunstneriske og kulturelle aktiviteter. For at denne mission kan udføres korrekt, vil der blive nedsat et fællesskabsråd, hvortil der vil blive føjet repræsentanter for kultiverings-, sundheds-, kultur-, distribution- og produktions- og statistikrådene. Proceduren for valg af kommunalbestyrelser vil blive fastlagt i henhold til et system, hvor de fastlægger de forskelle, befolkningstætheden rådgiver, i det der tages hensyn til, at det vil tage tid at politisk decentralisere metropolerne, der sammen med dem udgør federationer af kommuner. Alle disse stillinger vil ikke have nogen udøvende eller byråkratisk karakter, bortset fra dem der udfører tekniske eller simpelt hen statistiske funktioner, vil de andre også opfylde deres mission som producenter og mødes i sessioner i slutningen af arbejdsdagen for at diskutere detaljerede spørgsmål, der ikke kræver godkendelse af de kommunale forsamlinger. Forsamlinger vil blive afholdt så mange gange, som kommunens interesser har brug for, efter. Anmodning fra medlemmerne af det kommunale råd eller efter viljen fra hver enkelt indbygger. Relationer og udveksling af produkter. Som vi allerede har sagt, er vores organisation federalistisk og sikrer individets frihed inden for gruppen og kommunen, kommunernes inden for forbundene og sidstnævnte i forbundene. Vi går altså fra den enkelte til samfundet og sikrer deres rettigheder til at bevare princippet om frihed uhåndgribelig. Indbyggerne i en kommune vil diskutere indbyrdes deres interne problemer, produktion, forbrug, instruktion, hygiejne og hvad der er nødvendigt for den moralske og økonomiske udvikling. I tilfælde af problemer, der berører en hel region eller provins, skal føderationerne overveje, og i de møder og forsamlinger, de holder, vil alle kommuner være repræsenteret, hvis delegerede vil bidrage med de synspunkter, der tidligere er godkendt i dem? For eksempel, hvis de skal bygge veje, forbinde byer i en region eller spørgsmål om transport og udveksling af produkter mellem landbrugs- og industriregioner, er det naturligt, at alle kommuner afslører deres kriterier, da de også skal yde deres bistand. I spørgsmål af regional karakter ved regionalforbundet, gennemføre aftalerne, og disse vil repræsentere den suveræne vilje for alle indbyggerne i regionen. Nå, det begyndte hos den enkelte, og gik derefter til kommunen, derfra til forbundet og endelig til forbundet. På samme måde kommer vi til diskussionen om alle nationale problemer, da vores organisationer vil supplere hinanden den nationale organisation vil regulere internationale forbindelser og være i direkte kontakt med proletariatet i andre lande gennem deres respektive organisationer som vores er knyttet til international workers association ved udveksling af produkter fra kommune til kommune etablerer kommunalbestyrelserne et forhold til de regionale kommuneforbund og til det konfederale råd for produktion og distribution, der hævder, hvad de har brug for, og tilbyder det, der er til overs. Gennem netværket af forbindelser etableret mellem kommunerne og produktions- og statistikrådene der er sammensat af de nationale producentforbund, løses og forenkles dette problem. Med hensyn til det fælles aspekt af det samme ved brevene fra producenten være tilstrækkelige og udstedt af værksteds- og fabriksrådene, hvilket giver ret til, at de kan erhverve det nødvendige for at dække alle deres behov. Producentbrevet udgør begyndelsen på et tegn på ændring som vil være underlagt disse to reguleringselementer, for det første, at den ikke kan overføres, for det andet, at der vedtages en procedure, ved hvilken værdien af værket i brevet registreres af arbejdsdagens enheder, og denne værdi maksimalt har et års skyldighed for erhvervelse af produkter. Til elementerne i den passive befolkning vil kommunalbestyrelserne give dem forbrugsbreve. Vi kan naturligvis ikke sætte en absolut standard. Kommunernes autonomi skal respekteres, som, hvis de finder det bekvemt, kan etablere et andet internt udvekslingssystem, forudsat at disse nye systemer under alle omstændigheder ikke kan skade andre kommuners interesser. Individuals pakter til kollektiviteten og konceptet af distributiv retfærdighed anarkisme er uforenelig med et hvert korrektionssystem, en kendskærning, der indebærer at af det nuværende korrektionssystem, og derfor straffe instrumenterne, fængsler, fængsler osv. Dette papir konceptualiserer, at social determinisme er hovedårsagen til de såkaldte forbrydelser i den aktuelle situation, og følge vil den i de fleste tilfælde ophøre med at eksistere når årsagerne til forbrydelsen opstod. Således overvejer vi, for det første, at mennesker ikke er dårlige af natur, og at kriminalitet er et logisk resultat af den sociale uretfærdighed, vi lever i. For det andet, ved at opfylde deres behov og også give plads til en rationel og human uddannelse, skal disse årsager forsvinde. Af denne grund forstår vi, at når individet ikke opfylder sine pligter, både i den moralske orden og i sine funktioner som producent, vil det være de populære forsamlinger, der med en harmonisk sang giver en retfærdig løsning på sagen. Anarkisme vil derfor etablere sin korrigerende handling vedrørende medicin og pædagogik, de eneste forebyggende midler, som moderne videnskab anerkender en sådan ret til. Når et individ, offer for patologiske fænomener, forsøger mod den harmoni, der skal herske mellem mennesker, ved pædagogisk terapi sørge for, at helbrede hans ubalance og stimulere den etiske følelse af social ansvarlighed, som en usund navn naturligvis nægtede ham. Det religiøste spørgsmål. Religion, en ren subjektiv manifestation af mennesket, vil blive anerkendt så snart den forbliver henvist til tabellen for den individuelle samvittighed, men den må under ingen omstændigheder betragtes som en form for offentlig fremvisning eller moralsk eller intellektuel tvang. Enkelt personer vil være fri til at forestille sig så mange moralske idéer, som de finder passende, i det alle ritualer forsvinder. Forsvar for revolutionen vi indrømmer behovet for at forsvare erobringerne gennem revolutionen. Formentlig vil deres kapitalisme ikke lade være med at blive besat af de interesser, som det i løbet af tiden har erhvervet. Så længe den sociale revolution ikke har sejret internationalt, vil de nødvendige foranstaltninger blive truffet for at forsvare det nye regime, enten mod faren for en udenlandsk kapitalistisk invasion, nævnt for eller for at forhindre kontrarevolutionen i det indre af landet. En permanent her udgør den største fare for revolutionen, da der under dens indflydelse ville blive forfalsket et diktatur, der skulle slå den fatalt ihjel. I kampøjeblikke, hvor statens kræfter, helt eller delvist, slutter sig til folket, vil disse organiserede kræfter yde deres hjælp på gaderne for at besejre borgerskabet. Efter at have mestret dette, vil du have afsluttet dit arbejde. Det væbnede folk vil være den største garanti mod et hvert forsøg på at genoprette det regime, der er ødelagt af indsatser indefra eller fra udlandet. Der er tusinder af arbejdere, der har marcheret gennem kasernen og kender moderne militærteknik. At hver kommune har sine bevæbninger og forsvarselementer, for indtil revolutionen er definitivt konsolideret, vil disse ikke blive ødelagt for at gøre dem til arbejdsinstrumenter. Vi anbefaler behovet for bevarelse af fly, tanke, pansrede lastbiler, maskingevær og luftvandskanoner, da det er i luften, at den reelle far for udenlandsk kapitalistisk invasion ligger. Hvis dette øjeblik kommer mobiliserer byen sig hurtigt for at møde fjenden og venner tilbage til producenterne, så snart de har udført deres defensive mission. I denne generelle mobilisering vil alle personer af begge køn, der er egnet til kampen, og som forbereder sig på den ved at udføre de mange missioner, der kræves i kamp, blive forstået. De konføderale forsvarskadre, der er udvidet til produktionscentre, vil være de mest værdifulde hjælpestoffer til at konsolidere erobringerne af revolutionen og træne deres komponenter til de kampe, som vi skal forsvare den på store niveauer. Derfor erklærer vi, for det første indebærer nedrustning af kapitalisme, levering af våben til kommunerne, som skal stå for deres bevarelse, og som på nationalt plan vil sørge for effektivt at organisere de defensive midler. For det andet bliver vi i de internationale rammer nødt til at lave intens propaganda blandt proletariatet i alle lande, så de rejser deres energiske protest og erklærer solidaritetsbevægelser over for et hvert invasion forsøg fra deres respektive regeringer. Samtidig vil vores siberiske konføderation af anarkistiske autonome kommuner, moralske og materielt hjælpe alle de udnyttede i verden med at frigøre sig for evigt fra kapitalismen.